Klokken er i 86 af verdens hovedstad. Mm-hmm. Og så kan den fortælle, hvad klokken er på 14 forskellige sprog. Ja. Udover det, så har den et aktiveret GPS-kort, og den er adlyder 15 kr. Undskyld, jeg afbryder. Hørte lige, hvad du sagde. Den må jeg altså have. 6.000 kroner, hvis du siger det. Det har kostet mig 15.000 lave, så jeg ved ikke... 30.000. Jeg ved ikke. Det er stadig med... 60.000. Det må du da sige ja til. Okay. Værsgo. Tak. Ja, tak. Hvad går du så og laver? Jeg har omrettet en konklusion til jer. Okay. Hvordan kan det være, at du har lidt selv med at få arbejde? Det er en reklamation til en prøver. Okay. Hov, undskyld. Skal du ikke have dine batterier med?